John Faxe har bolden. Han er fri. John Faxe ligger an til skud. John Faxe scorer! Ja! Hud! John Faxe scorer! Det er sensationelt! Det er aldrig før sket i dansk fodboldhistorie! John Faxe scorer! Ja, jeg står her med landstræneren Richard Møller. Og Richard, det må være en fantastisk følelse, at du står med dig. Altså, I kommer til EM, ikke? Og ingen havde regnet med, at I havde vundet over det dårligste hold, simpelthen, ikke? Men det går I simpelthen, han har vundet over, ikke? Og I vinder også finalen. 2-0 over Tyskland. Og hvordan har du det lige nu? Jeg er så glad for holdet. Det er godt forstå. Det er så godt, det vi kommer ind med. Ja, altså, det kan jeg også forstå, men hvordan har du det lige nu? Ja, men jeg vil gerne takke John Faxe Jensen for det mål. Altså, ja, altså, det er jo helt utroligt, altså, John Faxe, ikke? Han har slet ikke præsteret noget. Det har jeg præsteret hele sæsonen, ikke også? Det, jeg ved sgu ikke, hvad det var, jeg gjorde om... jamen... Ja, jeg kan også stå græde, altså, han har virkelig været dårlig, ikke? Og så kommer han bare her mod Tyskland, ikke? Nej, han har ikke været dårlig. Han har bare ikke kunne ramme målet. Ja, men det har vi heldigvis fået vist ham meget til, hvordan man gør, ikke? Og det skal stort. Ja. Tak for tyret. Så lidt. Ja, jeg står her med fodboldstjernen John Faxe. Og John Faxe, du vælger jo at... Du scorer simpelthen det første mål her mod Tyskland i EM-finalen, og... Det gør jeg. Du har ikke spillet... John Faxe! Ja, det er nogle af de fans, der... Ja! John Faxe! Ja, du har jo ikke præsteret så godt her i de andre kampe, og... Hvordan får du lige rystet den scoring frem? Jamen, jeg har simpelthen gemt den her til finalen. Jeg synes ikke, jeg rigtig har brug for den i de andre kampe, så de andre de har simpelthen gjort det fint. Vi har været ude i nogle straffesparkskonkurrencer, som vi nok kunne undgå, hvis jeg har scoret, men det nu er jeg så være med. Jeg synes, vi skal gøre lidt spændende. Ja, det kan jeg også forstå. Vi sad os fra, jeg tror jeg ved med, at hele Danmark bliver sættet frem i sofaen og spændte og alt det der, men prøv at fortælle lidt om det skud. Altså, det så ikke ud som om, du har så meget styr over bolden. Ja, men det er simpelthen et trick. Jeg har fuld kontrol over det, jeg har lavet. Jeg kommer frem der, jeg ser bolden. Du ser simpelthen bolden, ikke? Jo, jeg tager sigte så kommer jeg, så sparker jeg til den, så flyver den over målmanden. Over målmanden. Og så ruller den hen i krogen. Hen i krogen, altså nu forstår du ret, så ser jeg derhjemme i Danmark, de kan forstå det, ikke? Altså, Ja. Du kommer løbende her, ikke? Jo. Bolden, du ser den på hånden, ikke? Det gør jeg. Ja. Så tager du bare tilløb til den, ikke? Og lige en, der bare slet ikke kan have kontrol over bolden, og så sparker du bare. Det går over målmanden lige ned i hjørnet, ikke? Ja. Ingen havde regnet med, at jeg havde ramt overhovedet bolden. Nej, ingen Eller overhovedet. målet. Altså jeg så også bare der og tænkte, nej, det her John Faxe, det gør du bare ikke. Her i finalen, ikke? Det gør jeg så. Ja, det gør du. Det er jo en ny følelse for dig her. Ja, det er rigtigt. At være så populær på landsholdet, ikke? Ja. Altså du scorer det sidste mål. Ja. Her er der mod Tyskland til det første. Jamen var det sidste eller første mål? Første. Ja, jeg står her med fodboldstjernen John Faxe. John Faxe! Ja, det er mig. Der skal jeg lige hilse der på dine fans. Jamen det skal der. De er En enkelt fan derhenne, ikke? Ja. Det må være en ny følelse. Det er det. Jeg har aldrig haft fans før. Nej, jeg ved godt. Det er så stort. Det kan jeg sgu godt forstå, altså. Har du andre kommentarer? Ja, at Okay. John Faxe Jensen, at... Giv det lige!